Kan I ikke se mig? I Steel Abramer er nemlig kommet det nye event. Der spawner han nogle Lucky Blocks, Sammy. Og har spawnet sin base. For det første fik jeg et eller andet en 6-7. Jeg har 3 6-7. Den ene, den fik jeg en Lucky Block. De 2 andre fik jeg i Sammys base. Og den ene, jeg fik i Sammys base, var helt normal. Den anden, jeg fik i Sammys base, var også helt normal. Og den sidste, som jeg fik i Lucky Block, den var ikke normal. Der var trace på, og den gav 127 millioner. Jeg vil gerne trade med mig. Og jeg hedder Philip. P-H-I-S-1-I-H. P-H-I-S-1-I-H. I-P-H 2000. Ja. Og så husk at like og subscribe derude. Og så har jeg også en kombination af 150 mil. Husk at like og subscribe. Nu siger jeg bare lige mit username igen. Philip. P-H-I-S-1-I-P-H 2000. Ellers får jeres forældre til at huske at like og subscribe. Hej.